tøj i rullen. Dit højreorienterede svin. Hvad siger du? Ja, det er urin! Ja? Hvordan kan du tale med det urin? And what does you have in your tank today? Vi kører den ind med penis. Og godnat. Og sov godt. Sorteland! Du er sød, Dan. Du er sød, Dan. Og det er kun begyndelse, det er. Kammerater! Ja, hallo, det er Fissen. Syge gangsters med masser af guzzler. Fanden uhyggeligt, du! Hej, jeg hedder Tim Vladimir. Og jeg hedder Gordon Kenning. Og jeg tror, at de... Nogen vil kende os som... Ja, nogen vil ikke. Der er mange, der ikke vil. Men der er nogen, der vil kende os som Tim og Gordon. Det var os. Ja. Var vi det? Vi var en gang Tim og Gordon. Ja, det har vi været en gang. Ja, det er ikke mere, åbenbart. Så blev vi voksne. Ja, det er det. Og det er jo Danmarks Radio fylder 90 år, og så er vi blevet inviteret herind for at sidde og... pille lidt i vores egen navle i virkeligheden. Sutte lidt på os selv. Ja, som man siger. En halv times tid, ja. Det siger man jo aldrig nej. Og det må I godt kigge med på. Specielt, og der er champagne, lad os fyre op under det. Yes. En gang var Tim Vladimir glad for andet end kager og mad. Han var nemlig sjov sammen med Gordon Kennedy for 20 år siden på tv. Ved du hvad? Det skal der ikke være ked af. Jeg skal nok finde noget dope til dig. Tim og Gordon kender hinanden fra skuespillerskolen i Aarhus. Og vi tv-seere kender den fra mange programmer op gennem 90'erne. Først som trendforsker med hang til catchphrases i ungdomsprogrammet Transit. Hej med jer. Lige et øjeblik. Hvor grilldansk og godnathistorier startede en ny ungdomsbølge inden for dansk tv-satire. Vi hører historien om fru Hansen. Siden blev de for store til Transit og lavede spillefilmen Stjerner uden hjerner. Efter den fiasko fik de deres eget show, Vladimir og Kennedy, med både sketches og teatersport. Senere husk lige tandbørsten Jam Quiz-programmet Tab og Vind med Gordon og Tim. I 90'erne var Tim og Gordon, hvad der svarer til hashtags, når det kom til buzzwords. Man kunne ikke pitche et stort tv-show uden at sige, der skal der være noget med Tim og Gordon. Så alt fra Melodi Grand Prix til Grammy Awards fik besøg af Mester og Sørensen og ungdomsidoler i morgenkåber. Der var den. Fedt. Tillykke med fødselsdagen. Der var den. Fedt. Ja, tak. Skål. Skål, du gamle. Tillykke med de 90 år. 90 år. Kan ikke ses. Ja, vi var ikke med helt fra starten. Det kan vi godt afsløre. Jeg føler sådan nogle gange, men det var vi ikke. Men jeg kan huske, hvordan vi kom, fordi at vi var begge to med indtag. Vi var begge to uddannede skuespillere, ja. Det var vi. Vi var lige uddannet, og vi var begge to med i en forestilling på Nørrebro Teater, der hed Grease, med fedtet. Det var derfor, vi faktisk i mange af de første udsendelser havde super langt og super fedtet hår. Hej med jer. Lige et øjeblik. That was the news in English, edited and read by Gordon Kennedy. Der var den. Fedt. Der hang sådan en lille seddel på en opslagstavle, hvor der stod, kan du være sjov i 5 minutter? Det tænkte vi, det kunne vi godt. Vi lavede jo masser af stand-up comedy på det tidspunkt. Og så skrev vi ind og blev kaldt til samtale. Ja. Og så kan jeg huske, at de sagde, ja tak, I får noget at vide inden for 14 dage. Mm. Og så tænkte vi, ja, det er godt med jer. Vi kommer aldrig, vi ses aldrig. Nej. Og så kørte vi fra DR-byen hjem til dig. Det tog 20 minutter. Og da vi kom hjem til dig, lå der en besked på telefonsvaren. Vi vil rigtig gerne bruge jer. Tim Vladimir og Gordon Kennedy. Hvad er det, I vil udtrykke med jeres asynkron svømning? Begær, først og fremmest. Prøver vi også at udtrykke kærlighed. Ikke? Vi kommer fra skuespillerverdenen, ikke? Så derfor tænkte vi, at hvis vi skal bruge vores talent, så må det være på at lave figurer og lave sketches. Og det havde vi jo ingen erfaring for, så vi kastede os ud i det. Og vi stod ude for... der var sådan en lille mark uden foran BAU-afdelingen dengang, og der prøvede vi nærmest hver dag i 14 dage at lave sketches, alle vores idéer, og det fungerede ikke. Så på et tidspunkt var vi så desperate, for de havde hyret os, og de ville gerne bruge os. Og så var det, at de her godnathistorier, vi begyndte at indspille godnathistorierne, det var dig og din ven Søren, ikke? Jo, vi har skrevet der egentlig havde lavet en enkelt af dem. Jo. Og så lavede vi dem om på en eller anden måde. Jo, jo. Vi gjorde den lidt bedre, måske. Ja, meget. Jo. Og det blev vores varemærke. Hej med jer. I dag skal vi høre historien om en ganske almindelig pilot. Madsen var pilot for et stort flyselskab, som ofte tog til Mallorca og tilbage igen. En dag så fik Madsen at vide, at han skulle være far til tvillinger. Madsen blev selvfølgelig meget glad og gik derfor på værtshus og drak en 8-9 øl for at fejre det. Desværre så skete der det, at han blev kaldt på arbejde samme aften. Men Madsen tænkte pyt.
Det sker vel ikke noget for denne ene gang. Men det gjorde det. Godnat. Og sov godt. Det var godnathistorien, og det der var sjovt var, at de blev udgivet på en plade. Det var helt absurd. Vi lavede 21 godnathistorier på sådan en plade her. Det var lang tid var de. Altså, det var jo ingenting. Det står bagpå. Jeg står bagpå. 30 sekunder. Mellem 24 og 40 sekunder. Det er verdens sygeste scam, det her i virkeligheden. Ikke? Men det der var lidt det satiriske ved denne her boks, det var, at vi jo bevidst tænkte, hvis vi skal lave de her godnathistorier, så skal vi lave den i en sjov boks, så folk føler, de får noget for pengene. Ja. Men den skal også være for stor til at sætte på CD-hylden. Den skal have sin egen plads. Den kan ikke komme ind, så den skal ligesom ligge et sted, eller ligge på sådan sofabordet, så når der kommer gæster, så... Så kan du se den. Ja, jamen, jeg havde den. Jeg kan ikke ligge i CD-stativet, så den lå lige der. Ja. Hej Mia. I dag skal vi høre historien om fru Hansen og fru Jensen. Der var engang to ældre damer. Den ene hed fru Hansen, og den anden hed fru Jensen. De lå begge to på samme stue på et stort hospital. Fru Hansen skulle have fjernet en knyst på foden, og fru Jensen skulle have fjernet en svulst i hjernen. Operationslægen, der skulle operere dem begge, havde meget travlt den dag, men han havde kun fru Hansen og fru Jensen tilbage. Og derfor dobbelttjekkede han ikke lige den næste patients papirer. Han var sikker på, at det var fru Jensen med svulsten i hjernen. Men det var det ikke. Godnat. Og sov godt. To unge. Ja, det var det også. Ja. Det var dengang. Det er med glæde i stemmen, at vi nu kan fortælle, at denne uges trend kommer fra Kina. Kina deler jo denne her førsteplads sammen med Pakistan, fordi denne her uges trend er nemlig grilldansk. Man kan gå ind på en grillbar for eksempel og bestille nummer 11. De er altid gode. Husk, nummer 11 er altid god. Så kan du gå ind og få din hugel i slutter for en slatter med grillkioskejeren. Så får du også altid de der, skal vi sige, 10 minutter til at gå, som det altid tager, før maden bliver færdig. Og husk, hvis du skal have dressing på din burger, så skal det ikke være hvidløgsdressing, ikke almindelig dressing, men den lyserøde fast nylon. Ja. Det grilldansk er også meget mere nuanceret end... Der fik jeg rettet til. Skal du have ketchup til pomfritter? Spis her eller hvad hjem? Eller hvad med den her? Hvad med at gå ind og sige? Hvad skal der have curry ketchup eller remoulade på den svend der? Grilldansk er et utroligt nuanceret sprog. Man kan snakke grilldansk på utrolig meget. Du når alle ved til Tim og Gård. Ja! Jeg skal lige spørge dig. Må vi spørge dig om nogle ting? Ja, selvfølgelig. Okay, kom og sæt dig her. Vi skal sidde hyggeligt lidt. Jeg skal være kæreste til... Til du kender? Til, ja. Jeg spiser også med mor. Hos din mor? Og hvis du spiser på en eller anden forskellig grillbar, spiser du så på grillbar, eller tager du det med hjem? Jeg tager det med hjem. Okay. Hvor lang tid, hvis man nu skal have en dobbelt burger med cheese, hvor lang tid tager det at lave sådan en? Det tager 10 minutter. Og her til sidst, hvis du... Det er fast nylon. Det er jo helt perfekt. Perfekt. Vi ses på onsdag. Og der det er ikke gået i dag, den der. Skal vi sige 10 minutter? Ej, hvis man vidste den i dag. Ja, det er faktisk helt vildt, ikke? Hvor meget, altså... Altså, og det var jo kærligt, og vi kender ham, og han var med på det hele, og der var ikke noget der. Og det var bestemt ikke for at gøre grin med ham. Det var grilldansk. Det var bare grilldansk. Vi prøvede at snakke grilldansk. Efter transitdagen, så fik vi lov at lave vores eget program, som hed Vladimir og Kennedy, hvor vi virkelig fik lov at lave sketches. Og det var jo sketchbaseret decideret. Det var på en eller anden måde nærmest en drøm, der blev til virkelighed. Fordi vi jo voksede op med de her... meget primært engelske comedy shows. En af de ting, som jeg synes, at vi gjorde sjovt, var faktisk vores filmparodier. Tænk nu, hvis det var Niels Malmros, der havde instrueret Batman. Hvordan ville den være? Eller hvis det var rigtigt. Det var det, der var udgangspunktet. Ja, det var det. Ja, ja. Hvor har du fået de her mærkelige briller fra, hva' Batgirl? Dem har jeg da fået af en, der hedder Robin. Jamen, hvad har du fået dem for? Det ved jeg da ikke. Jamen, ved du hvad, Batgirl? Vi kan ikke have, at du sådan går mod til at gave for fremmede mennesker. Jeg er bange for, at du bliver nødt til at aflevere dem tilbage igen. Jamen, det kan jeg ikke, fordi han er taget ned til noget, der hedder Bathulen. Jamen, så bliver du nødt til at finde adressen på den der Bathule, og så sende den til ham. Vi vil simpelthen ikke have den her slags i huset. Vi ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor den Bathule er hen. Tænk, hvis det var pusherinstruktøren Nicolas Winding Raffen, der havde instrueret Bryggeren. Hvordan ville det så se ud, ikke?
Min søn fra Valbu Bakke, ja. Jeg har brug for noget gær, mand. Ja, du skulder mig. Jeg er rette femris daler, Karl. Du siger, jeg laver rull, ja? Du skal få dine penge til september, ja? Jeg har ingen penge, ja? Jeg siger ingen penge. Du laver øl, ja? Skal du fortælle mig en historie? Jeg kan huske, vi lavede Ride, Lars von Triers Ride, lavede vi en parodi på. Faktisk efter allerede første afsnit, så skyndte vi os at skrive en lille sjov ting på det, og prøvede at kigge på, hvordan de havde filmet det og sådan noget, og fik det til at ligne rigtig meget. Vi kaldte det Mejeride i stedet for. Så foregik på et mejeri, som vi selv i hvert fald synes var skideskægt at lave. Det var, jeg tror også, vi kunne få lov at være lidt skuespilleragtige. Ja, ja. Det har man godt lide, når man nu har fået sådan en statsautoriseret uddannelse. Ikke? Jo. Det må man godt lide at være lidt. Lov at bruge det engang. Ja. Jeg kan huske engang, vi lavede Baywatch-parodi, hvor vi så tog ned til Mallorca og filmede... Det kunne vi også dengang. Det var dengang, hvor der var... Der var råd til lidt, der var andre bobler på suppen. Det er rigtigt. Gaywatch. Gaywatch lavede vi i stedet for Baywatch. Bitch! You're talking to me? No, he's talking to me. What's up? Dick, you gotta help me. I can't go on. Nonsense. You can go on for hours and hours. No, bitch, the game. Oh, the game. What happened? My partner twisted his ankle. You sure we're talking about the game? Yeah, bitch, listen to me. I can't finish without you. Vi var dernede på Mallorca uden for sæsonen, så det var iskoldt. Og så skulle vi lave et afslutningsbillede, hvor vi skulle stå og kigge ud over solnedgangen som to homoseksuelle. Stå og holde hinanden i hånden. Og vi var nøgne, da vi lavede optagelsen, for at man skulle se os bagfra, du ved, med numserne og solen, der gik ned. Det var noget, det mest påfærdige. Det var virkelig, at holde hinanden i hånden. Det var virkelig mærkeligt. Altså, det var vi var jo nærmest sammen 24 timer i døgnet på det tidspunkt her. Og vi har sikkert også været i svømmehal og alt muligt. Ja, ja. Det var ikke, fordi vi ikke har set hinanden nøgne. Nej, altså, det var bare mærkeligt. Men det var bare mærkeligt, at der står et helt filmhold, og så skal vi gå nøgne hånd i hånd ud på solnedgangen. Det var fandme mærkeligt, altså. En af de andre ret store ting, man kan sige, som vi husker os selv for, det var Mester Sørensen. Ja. Tror du, det er sådan en oliefætter, den der, du? Eller det er svært at sige, Mester. Du skal jo se det i lyset, ikke? Sådan det er. Det er svært at se her. Jeg kan lige prøve at lave denne her, fordi et spørgsmål er. Skal jeg lige hjælpe dig til? Mester Sørensen var den allerførste sketch, vi nogensinde lavede, eller det første koncept, vi nogensinde fandt på, lang tid før vi overhovedet lavede tv. Kan du huske det? Ja, det var det faktisk. Det er to håndværkere, hvis der ikke er nogen, der ved, hvem Mester Sørensen er. Så to håndværkere. Ja, lige præcis. Ja, det er rigtigt. Vi fandt på det til en housewarming hos en af vores venner. En housewarming for lang tid før vi lavede tv. Og har det været irriterende den aften. Ja, vi var virkelig irriterende. Men vi har jo lavet stand-up på det tidspunkt, så vi var jo helt oppe i røven på os selv. Ikke? Jo. Men vi lige pludselig, den der housewarming, så var der det der med, at alle gik jo rundt, sådan, når man er til en housewarming. Ja. Det gør man også i dag. Har du væltet en væg her? Og sikkert nogle flotte paneler. Hvordan har I sat den væg op? Og et flot køkken. Og lige pludselig begyndte vi at satirificere over det, og ligesom gå og sparke lidt til panelerne og sige, den er sgu meget, det der panel der, det er sgu meget godt. Det er spørgsmålet, om ikke lige skulle... Ja, du, så er der fyraften, du. Det ser sgu blive godt at komme hjem og få en af de kolde, du ved, ikke? Ja, du, jeg skal sgu hjem og arbejde på kaffebordet, det vil jeg sgu ikke tid til, der. Nå, det er den der 20% hældning, du ved. Du skal lige have en grus her, hvad Sørensen er den af, du gamle, du? Ja, det går sgu ikke. Spørgsmålet om ikke den skorsten, den træer til det polyfylde ned i det fundament, du? Ja, så kan der være noget om det. Ja, du har godt set de mursten, de rester nede for lortet, du. Ja, det går sgu ikke, du. Spørgsmålet er, at man ikke lige skulle kigge på den gang mørtel der, det ser ud som om det er noget gammel lort, du. Ja, det går sgu ikke. Prøv at se her, du. Det er sgu her, problemet ligger, du. Ja, for at spørgsmålet... Ej, der var dynamit inde bagved, når man står bange på det. Spørgsmålet er, at den ikke står og giver sig lidt i svinget derop, du. Ja, det kan der være noget om, du. Hvad siger du, mester? Jeg siger, at du, jeg tror sgu, det er bedst lige at tage benene på en arken for en gang. Det skal være noget om. Spørgsmålet er, ikke lige, du vil lige lave denne her. Det er sygt nok. Det ødelægger vi ikke, kamera. Der smadrer kameraet lige præcis der.
Det er jo et gammelt lort, hva'? Hvad siger ja, du, mester? Jeg tror sgu, du bliver glad for, at det er længde, det gamle, det. Ja, helt sikkert, da. Vi smadrer en skorsten. Vi fik lov at... Ja, det er, hvordan fanden får man lov til det? Der er højt til loftet, ikke? Når man får lov til at gå ud og så... Og i øvrigt også stå og prøve at lave det, og så være sikker på, at skorstenen falder på den rigtige måde, og at ingen kommer til skade, som man kan se i klippet der også. Ja. Så er der altså et kamera. Vi smadrer et kamera den dag, ja, det gør vi. Det var med livet som indsats. Det var det. Bodybuilding, meget dejlig dreng. Vi lavede jo faktisk meget mange musikting også. Ja, det gjorde vi faktisk. Og det var jo, altså vil jeg sige, det kan man godt sige, primært fordi, at du har jo altid spillet og lavet musik og skrevet din egen sang. Og ja. Tør du lade være at tage min hånd og glemme alt om tid og sted? Er det så svært at knytte bånd? Jeg ved godt, du gør det med. Tør du lade være at tage min hånd og glemme alt om tid og sted? Er det så svært at knytte bånd? Jeg ved godt, du godt vil med. Jamen, jeg havde skrevet en sang, for, da jeg var 16 år gammel, som jeg i fuld alvor havde sendt ind til Dansk Melodi Grand Prix og fik et afslag. Mærkeligt nok. Men, ja, du er stadig lidt sur over. Jeg er sur over det. Nej, men så fik jeg jo hævn, da vi så en dag skulle bruge den her... Vi skulle lave en eller anden sjov ting på Melodi Grand Prix, og så fik vi den her sang med, og så kom den pludselig i fjernsynet, den her sang. Men det gjorde så, at vi har lyst til at lave nogle flere sange sammen. Kan du huske, at vi faktisk fik lov til at optræde til Melodi Grand Prix, til det danske Melodi Grand Prix? Det var i den periode, en af de lidt mørke perioder i Danmarks Radios historie, hvor Melodi Grand Prix bare ikke var særlig populær. Ja. Det var... Altså, i dag er det jo kæmpe stort. Ja, kan du ikke huske det? Jo. Horsens tager rigtig varmt imod Gordon Kennedy. Jeg går i chip-shop og tænker på dig. Du er ikke her, du er larmet for mig. Jeg går i chip-shop og kigger på det snere. Du er ikke sammen med mig. Jeg vil gerne være hos dig. Ikke rigtig noget, der gør, det bliver nok aldrig som før. Chip-shop og tænker på dig. Det er ikke særlig godt. Jeg kan huske, at de kom og sagde, at der er folk, der skriver ind og spørger, om man kan stemme på os. Det kan jeg huske. Det tyder bare på, at det her Melodi Grand Prix var super, super dårligt. Ikke? Så skal vi så til det, vi alle sammen har ventet på. Ugens guldmedalje. De har slået Jackson, Coolio og alle de andre store navne, og har nu indtaget en suveræn førsteplads. Og det er selvfølgelig de super seje mega-rappere TNG, der er over os med nummeret Gibberish. Så lavede vi den der Gibberish, som er som betyder volapyk, som er faktisk en parodi på alt det rapmusik, der var på det tidspunkt. Det sker faktisk ind imellem, at Gibberish bliver spillet i radioen, ja. For det kan jeg se, når man får sådan nogle Koda-penge. Jeg tror det nu. Jeg tror det nu. Prøv at se, om du kan teksten. I'm walking for vacation, looking at location, way proposal and a masturbation. Calling cab fare in the light box, lipstick baby, sucking in the bed fox. Hold the bunion, sky off the onion, school girls, pool girls, everywhere the wool pearls, coffee on the seven, forget the living in the street cab, trash can, on the corner of the Jackson. Simpson. Okay, Simpson. Og det er stadig mig. Rappen på det tidspunkt var, det er bare noget, der skulle gå så stærkt, at man ikke forstod noget som helst. Det var egentlig bare satire. Vi lavede den, og så blev det bare super hurtigt et hit, og så var det sådan lidt, lad os lige få den på en CD og smide den ud. Gibberish røg jo direkte ind på en førsteplads. Vi slog Michael Jackson af fucking førstepladsen Og se, hvor han er i dag. Lige præcis, ikke? I can sing gibberish. Ja, men der er jo sket meget siden. Nu er det ikke også længere. Nu er det ikke også længere. Nu er det de unge. Nu er de unge på 40. Under 40. Hold da kæft. Tillykke med 90 års fødselsdagen. Tillykke. Men noget af det, jeg selv husker, som har været ret godt, som ikke har været os, der har lavet, det er for eksempel... Angora. Angora-drengene, den der med højskolesangen. Også lidt Nick og Jay. Ja, hvor de lavede sådan en fed parodi, og jeg synes, de var skide gode, fordi de både kunne ramme stilen, de kunne ramme stemmerne, og så lavede de en fantastisk sjov parodisk tekst omkring,
at være ung og se tilbage på sit lange liv og sådan noget. Ja. Det synes jeg var fabelagtigt. Og fedt produceret. Ja. Så det var også en... Det er jo halvdelen af det, synes jeg, nogle gange. Ja. Det ser rigtigt ud. At hvis du skal lave en parodi på noget, så skal du bare sætte det i skabet. Ellers så bliver det bare kikset, ikke? Så er det YouTube. Der er jo også, altså man kan sige, der har jo været alt det, der er kommet efter, som jo har været virkelig, virkelig mange gode ting. Ikke? Mm-hmm. Altså, må man sige, både Gramsci Spektrum har været der, Chris og Chokoladefabrikken, kan du huske det med chefen af Sødebanken, lige præcis. Den er stadigvæk en klassiker, det er jo det skønt at høre den i dag stadigvæk. Præcis, og Rytteriet, som vel er det, noget af det nyeste, super, super godt, ja. men skal man gå tilbage før det, vi lavede? Fordi det er jo ligesom der, hvor vi kommer fra, kan vores man sige. Vores inspiration, kan man sige. Jeg kan huske, at jeg som barn, før jeg overhovedet vidste, at jeg skulle lave noget som helst skuespilleri eller satire eller noget, der gik jeg ned på biblioteket, nede i Albertslund, på Vestegnen, og lånte LP-plader. Og det tager for lang tid at forklare, hvad det er. Ja. Hvis ikke du har været der, så bare spole videre. Ja. Der er det simpelthen, jeg lånte LP-plader på biblioteket med Jørgen Ryg. Jørgen Ryg, ja. Men hans timing og hans stemme var sindssygt. Må man male sig med øl og brød og kaste rundt med sutter? Må man tegne på tapetet? Må man slå en masse prutter? Må man hænge i gardinet og hælde mælk på stolen? Må man spise alle blomsterne og vælte på reolen? Næ, det må vi ikke. Og omsen og momsen, altså undskyld, men Jes Ingerslev og Tom McEwan, altså det de gjorde dengang, synes jeg, var faktisk, og det er først noget, man opdager nu her i sit voksne liv. Jeg så det jo også som sådan forholdsvis barn på det tidspunkt, men, og der synes jeg, det var skideskægt, fordi det var børneprogram, men hvis man ser det i dag med voksenøjne, så laver det faktisk en parallel, sådan, så de voksne får noget ud af det, og børnene får noget af det. Det var virkelig... Ja, det var banebrydende. På en og børnene ser det jo også i dag. Ja. Altså, du kan sagtens vise dem Tom og Jes, ikke? Altså, jo. I dag. Ja. Sindssygt godt. Men jeg tror ikke, at vi som i den alder, vi har været, har forstået måske det hele. Nej, men det var bare hyggeligt selskab, ikke? Ja, og man tænkte, præcis. De tosser. Ja. De tosser, de der. Det er mini TV'et og tosser. Narkomaner i pyjamas kan ikke lade være at grine. Narkomaner i pyjamas skal skaffe heroin. Narkomaner i pyjamas, de stjæler, hvad de kan. De elsker kokain og hash og også ketogan. Skal der mere? Ja, men så skal der altså også istænding i. Ja, hvis de er kolde. Det er plastikist. Så skal jeg to i. Ej, men der er også et lille stearinlys. Nu begynder at blive romantisk. Nu bliver det helt... Se nu her. Ser jeg lys i? For fanden i. Sådan der. Jamen, ved du hvad, Gordon, så vil jeg sige dig tusind tak for alle de fantastiske sketches. Og uden dig og vores musik, der tror jeg aldrig, så har jeg aldrig fået den der oplevelse af at være rockstjerne på en eller anden måde. Jeg har faktisk synes, at det har været, og det er ikke noget, jeg siger for sjov, men det, vi har aldrig skændtes. Vi har aldrig skændtes på en produktion, selvom der har været deadlines, og det har været stressende og alt muligt. Der har været respekt hele vejen rundt, så... Så jeg vil med ærlighed sige, at jeg savner dig at lave sjov og ballade med dig på TV. Lige måde. Det har været skide hyggeligt. Det har været skide sjovt. Sidde og sutte lidt på sig selv. Det bør vi gøre noget oftere. Nøgne med hinanden i hånden.
med solnedgangen. Ja, det var lidt dårligt billede at stå på, synes jeg på en eller anden måde. Nu er den i hvert fald færdig. Ja. Tak for i dag. Og tillykke med 90 års. Mm. Det er med Niels Hausgaard og Erik Clausen, der hedder Der kan man se. Niels Hausgaard, vi kender vi jo som en, der kan tale vendelbomål fuldstændig. Men han ramte præcis det her med en vendelbo, som har været på seminariet og forsøger at tale lidt rigsdansk. Det bliver nærmest sådan en slags skriftsagtig sprog, hvor det sådan er overdrevet. Og det har han ramt. Min meget bedste far, han talte ravjysk. Det var så ikke vendelbomål, men det var ude i nærheden af Viborg-egnen. Altså ravjysk. Men når han skulle et eller andet højtideligt, eller gengive noget, der var højtideligt, det kunne være Bibelen, så slog han over i skriftsprog. Har du selv strikket de hoser her? Nej, altså nu kommer jeg ikke af hedebønder. Vi var storbønder, men jeg synes, det her er et meget spændende afsnit i vores Danmarks historie. Altså først var der hedebunden. Det er ham, der fremstiller ting. Han strikker strømperne. Og så kommer hosekræmmeren og køber strømperne op og sætter dem videre. Han er sådan set grossist led, ikke? Og ud af det opstår der den store, blomstrende tekstilindustri, som blev omkring Herning, som jo desværre i dag, må man sige, har det lidt skidt.